statusen på kvindefodbolden her i FC Nordsjælland, jamen jeg kan sidde og smile. Efter et forrygende forår, så hvor man kan sige, at vi opnåede det, vi skulle. Målsætningen var at rykke op med kvindeholdet fra Østrækken i første division, og det nåede vi. Så det var en fantastisk tid. Det kunne vi fejre, og så straks gå i gang med at arbejde videre med det næste step i målsætningen. Og det er jo selvfølgelig at bygge på og rykke op igen her i efteråret. Hvor nu vi skal spille første division, så skal vi jo rykke op i det hedder kvalifikationsrækken. Det næste halve år, det bliver super spændende. Det bliver ret afgørende. Det synes jeg så, det gør hele tiden, men her især. Vi skal virkelig nu bevise, hvor gode vi er, hvor stærke vi er, og hvor meget vi vil det her. Både over for os selv, men også over for Fodbold Danmark. Strategien for os her har jo hele tiden været, at vi skal arbejde med eget avl, som det hedder. Vores egne spillere fra akademiet. Og det fortsætter vi med. Men det er jo klart, at vi står i en position, hvor vi ikke lige har 20 unge spillere, som kan begå sig på første divisionsplan. Så derfor har strategien været nu her, at vi har hentet forstærkninger udefra. Det har været en fornøjelse, fordi der har været så meget interesse omkring det med at være en del af vores projekt her. Men også at mærke spillere fra udlandet, som har synes det her det har været super spændende, som også har en drøm om at spille i Europa. Det er jo klart, det er fristende for os at introducere en masse unge, hurtige, dygtige spillere, som man også gør på vores Superliga-hold, og rykke dem op til seniortruppen, fordi de er gode nok. Men vi vil gerne også fastholde den del af vores strategi, som hedder, at vi beskytter vores spillere. Vi holder dem i deres overgange så lang tid som muligt for at færdigudvikle dem. Der har været en tendens i dansk pige-kvindefodbold om at rykke spillere op for tidligt, synes vi. Vi vil gerne holde spillerne i de årgange, de hører til, for at færdigudvikle dem. Status på vores ungdomsafdeling, den er lige så glædelig, som det er med seniorerne. De har haft et rigtig godt forår, og her snakker vi ikke kun U18, vi snakker U16, som har gjort det rigtig, rigtig godt. De har adaptet godt begge trupper til vores spillesystem, vores måde at spille på, trænerne, som også er nye, og det har været en succes. Men U18 DM, som det hedder nu, vi var jo fantastisk glade for at få tildelt et U18 DM-licens. Det er jo fantastisk, når vi kan se potentialet af der blandt de spillere, vi har nu, som vi så nu har et helt år til at arbejde med for at gøre dem klar til at spille 3F. Og det har også betydet, at vi skulle få det rigtige trænestab på plads til at arbejde med de her spillere. Så vi har jo ud over en cheftræner ansat en fysisk træner, en teknisk træner, en specifik træner. Og selvfølgelig også en målmandstræner. Og vores tro på er som sagt, at det er, at vi har de rigtige spillere inde nu. Jeg tror ikke på, at der kommer meget aktivitet på hverken mere i det her transfervindue eller det næste omkring U18-spillerne. Fordi jeg mener, at vi har som sagt de profiler, vi skal bruge til at arbejde med og gøre dem klar til at spille 3F Liga for næste sommer. Vi er længere fremme i processen, end vi egentlig regner med hensyn til vores pige-ungdom på elitesatsningen. Vi har faktisk her i løbet af sommeren oprettet et U14-hold og et U13-hold i samarbejde med Farum Boldklub. Og det gør bare, at vi har nu de 5 hold, der skal til på en elite-pige-satsning. Og det er vi rigtig glade for. Og det er jo med stor glæde, at vi kan se frem til et efterår, hvor vi faktisk har en komplet elitesatsning allerede efter blot 10 måneder. Så det har været hårdt arbejde, men fantastisk givende nu. Og det er super spændende, og det bliver super spændende at følge med i her efteråret.